Du er 25 år og blev henvist af din mor, som er fysioterapeut. Ja. Fordi du har haft et problem i brystkassen her. Ja. Og nakkesmerter. Ja. Og hovedpine. Ja. I de sidste 4 år. Ja. Ja. Jo. Du har været igen med en hel barrage af forskellige behandlingsformer. Ja. Ikke? Inklusive chiropraktik, fysioterapi, zoneterapi og hvad ellers. Så med hospitaler. Og forskellige undersøgelser, ja. Neurolog, rheumatolog og så videre. Du er på smertestillende. Ja. 3 gange daglig. Mm. 9 piller om dagen. Mm. Og du står til at skulle modtage en ny form for medicin oveni. Du har ingen bevægbegrænsninger som sådan. Nej. Ja? Du kan jeg kan godt mærke, at det strækker, men det er ikke... Ikke noget. Ja, men umiddelbart, du føler ikke, at du har bevægbegrænsninger. Men når du laver noget fysisk, eller selv kontorarbejde, du arbejder på kontor, selv en halv arbejdsdag, er nok til, at du er nødt til at hvile i mellemtiden. Mm. Fordi det spænder, det går ondt i din nakke, og du får hovedpine dagligt. Ja, jo. Kan du pege på, hvor hovedpine er i hovedet? Hvilket område mærker du det? Det er meget forskelligt. Den er både lige her, og så også her kan den også komme. Ja. Starter den i hovedet eller i nakken? Hvor starter den hovedpine? Starter i nakken. Den starter der? Ja. Og så det er afhængigt af, hvad du gør med din nakke? Ja. Okay. Og det andet ting, der er interessant i historien, du kan ikke tåle, ligesom nu, når vi taler sammen, du kan ikke tåle at være i en position i lang tid. Nej, det er for ondt, jo. Så nu er det skiftet. Ja. Okay. Hvad tror du selv, det er? Jeg har ingen anelse. Ingen anelse. Nej. For det startede forholdsvis pludselig. Ja, jo. Førhen, der har du dyrket fodbold og badminton 5-6 gange om ugen, alt var fint. Ja. Ingen hovedpine, ingenting. Og lige pludselig så var det helt anderledes. Ja. Så de sidste 4 år har ikke været så sjovt. Nej, slet ikke. Hvad er det, du savner mest? Jeg savner mest, at jeg kan være aktiv. Altså både træning, men også bare, at jeg kan lave noget en hel dag, uden at få ondt. Mm. Vi har lige været i Thailand, og der sagde min mor, at så må han pensionist med. Fordi jeg kunne slet ikke noget. Nå, okay. Så du føler, at du går glip af en helvedes mas, både dagligdagen og socialt? Okay. Bare i at sidde i en bus, der kan jeg ikke, altså jeg kan ikke kigge på telefonen, jeg kan ikke læse en bog, fordi jeg får ondt. Ja, når du stiller nakken i en bestemt position. Ja. Ja, okay. Så det er alle de ting, der har været naturlige for dig, de er ikke så naturlige mere, du skal tænke over dem. Ja. Okay. Jeg vil undersøge din nakke primært, når jeg vil undersøge... Det her område, skulder, ribben, tror jeg også skal spille en rolle. Der har været sådan lidt tale om, at du måske en thoracic outlet syndrom, fordi når du løfter armen og lænder, så spænder det helt vildt i din... altså det er ikke lige så slemt mere, som det har været. Det er bedre. Okay. Ja, det er lidt bedre. Det snorer ikke lige så meget. Nej. Efter noget, så begynder det langsomt at komme. Ja, så mærker du snoren. Og det er primært de nederste 3 fingre. Undersøgelsen, scanning, viste, at der var en prolaps på C4-5. Ja, jo. Men jeg var inde på hospitalet for en operation, der var blevet henvist til. Ja. Og han sagde, at han troede ikke, det var kommet derfra, så han tog min læge videre og sendte mig til en rheumatolog. Ja. Ja. Og rheumatologen, han ved ikke, hvad det er. Han har givet mig nogle smertestillende. Okay. Og hvornår var det? Det var den 16. februar. Og du husker datoen også, det har været en vigtig dag. Ja. Okay. Du har ventet på dagen. Ja, okay. Hvor meget hovedpine har du nu? Jeg har hovedpine hver dag. Ja, men hvor meget har du nu? Ikke så meget, lidt. Er det sådan 2 ud af 10 eller noget lignende? Nej, 4 måske. 4. Og så her, der er jo søm. Det spænder. På venstre side primært? Ja. Okay. Kan du kigge opad mod loftet? Hvad sker der, når du gør det her? Så kan jeg mærke, at det strammer i nakken. Ja. Og lidt her, faktisk. Ja. Og du er ikke så glad for at kigge mere op end det her, eller hvordan? Nej. Hvad sker der, hvis du forsøger? Nej. Så gør det faktisk meget ondt, det her. Okay. Godt. Lidt igen. Kan jeg bede om at gøre det en gang til? Det er alt, hvad du kan kigge op af?
Jeg troede ikke, man skulle mere. Du troede ikke, man skulle. Okay. Så det, du fortæller, at du ikke har nogen bevægbegrænsninger, den må jeg slet. Ja, jo. Ja. Du er ikke klar over nogen? Nej, jeg troede ikke, man kunne kigge mere. Okay. Så det har jeg helt kroppen med. Okay. Du er meget begrænset i den bevægelse. Ja? Ja, kan du bøje hovedet? Det vidste du ikke, men kan du bøje hovedet nedad? Kig ned. Er der noget, der generer, når du gør det? Nej, jeg kan godt mærke, at det strammer, men... Er det også på venstre side? Det er begge sider. Begge det er sådan sider. Hele... Okay. Ja. Altså langs det her, sådan her? Ja. Altså, det strammer. Det strammer på siderne af nakken? Ja, og så heroppe. Nej, du kan ikke se på grund af de tårer. Nå. Men det, du siger, det strammer her på siderne, ja, og så her og på begge punkter, er det ja. Sådan det? Prøv lige at dreje med mig en gang her. Ja. Er det sådan ligesom grænsen? Ja. Ja. Hvis jeg vil presse lidt hovedet mere, hvad er det, du kan mærke, når jeg gør det? Så får jeg ondt her. Ja. Synes jeg. Lever ned her? Ja. Okay. Og hvis du drejer den anden vej? Hvad sker der med at dreje? Der får ondt her. Hvorhen? Ja. På den her side? Ja. Okay, lavt. Ja. Okay. Den her over kan godt mærke strammer. Strammer omkring ja. Det her? Ja. Er der noget på forsiden? Nej, det synes jeg. Ja. Jeg presser lige den her først. Er der noget, der generer på den her side? Nej. Okay, det kan du ikke lide. Nej, der gør det ondt herovre. Ja. Er det her på toppen? Ja, okay. Den her. Er det noget hernede eller på forsiden? Her eller forsiden? Er der noget, når jeg gør det her? Nej. Men det er her det på der. Toppen? Ja. Okay. Hvis du tager armene siden og siger, at der er ikke noget, der generer rigtigt, hvis du bare tager den her ned. Okay. Men den her bevægelse, den kan du ikke så godt lide. Nej. Der mærker du igen, der sker noget her. Okay. Jo. Okay. Vi begynder at danne med et billede om, hvad der foregår her. Okay. Ikke? Altså nu er jeg også helt træt i armen. Ja, bare de der to bevægelser, vi har lavet. Ikke? Jo. Er du ømme her? Ja. Ikke? Jo. Ja. Og specielt på den her side. Ja, det er lige der. Mm. Men den her er ømme den, også? Nej. Nej, men det var lidt spændt. Ja. Men hvis jeg bare sætter en finger her, så skal vi se. En enkelt så, finger her, ja, så har du det svært. Okay. Ja. Jeg vil fortælle dig, hvad jeg mærker. Ikke? Ja. Jeg mærker herovre, lidt spændt langs det her. Ja. Lidt stift her i midten. Ikke? Jo. Jeg mærker her, nederst der, så kan du mærke, at der er noget stivhed i det. Ja. Mærker på den side, der er igen, ja, og der kommer smerten, hvor jeg er inde i noget. Men hele det område her er meget følsomt, ikke? Fordi, og det kan jeg ikke mærke selvfølgelig, men det jeg kan mærke, at det er voldsomt spændt her, når jeg bare berører det, ikke? Jo. Og det samme gælder, når jeg kører herop her. Ja. Der er også på siden af ledene, der er også, jeg mærker det om, har din væv spænder til, når jeg rører ved det, ikke? Jo. Så her, og fortykkelse her omkring ledet, det betyder også, at der er noget, der spænder til at forsøge at beskytte det område. Okay. Der, hvor du har prolaps, det er der, hvor min finger er nu. Ja. Ikke? Jo. Det er prolapsområdet, ikke? Ja, det er ikke rart. Det er også ømt. Okay. Og det. Og der. Ikke? Ja. Jo. Det er lige præcis de to led. 4, 5. Okay. Og musklerne omkring det er temmelig spændt. Det vil sige, at der er noget der, der stadig driller. Ja. Ikke? Jo. Okay. De muskler her er også spændt. Ja. Hvis jeg sammenligner venstre her med højre, der er stor forskel. Ja. Ikke? Jo. Det her, der kan jeg løfte stille og roligt. Mm. Det her. Puff. Nej. Ikke? Jeg kan mærke, at det står. Ja. Og så begynder her, går det igen, bliver det meget spændt, der er vi højt op. Ja? Jo. Det øverste nakkevirvel. Mærker musklerne her omkring der, også igen. Det er ligesom en streg, ikke? Jo. Det er ligesom en guitar-streg, ikke? På
og værst på venstre. Mm. Ja? Jo. Okay. Og så kunne jeg forvente, at du kan være øm langs det her. Ja, det er jeg også. Ja, okay. Hele vejen rundt? Ja. Ja, værst på denne side? Ja. Ja. Kan du lave en nikkebevægelse? Nå, der. Nå, op igen. Inden. Er det noget, der siger? Nej, det kan jeg bare mærke, det strammer, når jeg tager den ned. Ja, når du kommer der, så spænder det her. Ja. Ja? Jo. Så kan du ikke komme længere. Nej. Okay. Hvis du drejer hovedet til den her side, så spænder det her på det her side. Ja? Jo. Ja. Det er ikke til at tage fejl af, det er meget lidt at røre, men reaktionen er tilstrækkelig, der fortæller mig, at det her det bliver meget, meget spændt. Ja. Hvis du drejer den modsatte side. Og der er det her. Ja. Det går også lidt, men det er slet ikke. Jamen det er det, der spænder. Ja. Ja? Jo. Okay. Og så er der spænding langs det her. Ja. Ja? Jo. Det her. Okay. Det her det er også ligesom overordnet, ligesom at kigge på din nakke. Ja, okay. Og der har jeg forskellige områder, der er ret tydelige, at der er noget, der generer. Ja. Hvad er årsagen, det er lidt svært at sige, men der er nogle steder, som ikke føles så behagelige for dig. Okay. Det jeg vil gøre, jeg vil forsøge at få nogle bevægelser i de områder, så får nakken til at bevæge sig lidt bedre og se, hvad der sker bagefter. Okay, ja. Jeg presser her. Jeg kommer lige til at dreje dit hoved. Der kommer et stop her. Kan du mærke, at det er ubehageligt, at det kommer længere der? Wow. Ja, og du skal ikke gøre noget. Jeg tester den modsatte side. Også her. Ja, der kommer et stop. Det vil sige, at dit hoved kan ikke dreje til den side, heller ikke den side. Nej. I den position i hvert fald. Nej. Hvor går det under? Er det højt op her? Ja, og så også lidt ned, ikke? Strakt. Ja. Okay. Det er noget, vi skal lave om på. Ja. Okay? Fordi det kan være en del af årsagen til, at du har hovedpine. Nå. Ja? Så daglig hovedpine. Mm. Og du har en restriktion. Du har været på en million forskellige behandlinger, men det ser ikke ud til, at der er noget af de der behandlinger, der har taklet det problem. Nej, okay. Det tror jeg ikke. Jeg har startet med at mobilisere din ribben. Ja? På den her side, bagsiden og siden her. Ja. Forstår du armen? Prøv at løfte armen og se, hvordan det går nu. Jeg har ikke ondt. Hvad siger du? Jeg har ikke ondt. Du har ikke ondt? Ja. Prøv at presse armen så godt, du kan løfte den op. Ja. Du bevæger også væsentligt bedre end den af mig. Okay. Og hvis jeg trækker din arm, du kommer til at trække den. Er der noget, der synes jeg? Der er en lille smule. En lille smule. Men ikke før der kom den allerede der. Ja. Men nu kan du få den. I princippet kan du få armen bag og tage fat hen med din anden arm og hiv. Fortæl mig, hvordan det er. Okay. Det er næsten godt. Okay. Så det er noget helt andet? Det er helt andet. Ja. Okay. Hvis du tager armene op, det er den test, vi laver, og så før da jeg bad om bare at løfte armene to gange, og der begyndte det allerede at gå ondt og snore i armen. Mm. Prøv at lave sådan 10 gange, hvor du presser med armen. Og fortæl mig, om der er noget at mærke, om der er noget snoren eller lignende. Der kommer ikke noget. Der kommer ikke noget. Nej, jeg plejer at få det også. Nej. Der er ikke noget. Nej. Okay? Så det er ikke så slemt lige der, ikke? Jeg har ikke mobiliseret din nakke endnu, men jeg kunne godt tænke mig at sige, hvordan du bøjer bagud nu. Okay, det er stort set samme skridt. Ja. Så det må jeg lære dig at bevæge nakken lidt anderledes. Ja. Jeg kommer lige over til dig. Ja. Du forsøger at komme lidt længere tilbage. Så gør det ondt. Hvor? Ja. Ja, okay. Jeg kommer lige omkring dig tilbage. For at se, om jeg kan få nakken til at bevæge sig lidt anderledes. Okay. Okay. Bare lige vise, hvad jeg gør her. Ja. Okay. Er det her okay? Ja. Er det her okay? Ja. Godt.
prøv at kigge bagud igen. Må gerne fortsætte. Og tilbage. Prøv igen. Du kommer længere. Ja, kom jo, det gør lidt ondt, men... En og til. Og nu går det ikke så ud. Kan du se, hvor langt du kan kigge op? Ja. Okay, tilbage. En og til. Det er faktisk godt meget af det, jeg gør. Jeg mobiliserer en lille bitte her, men jeg behøver faktisk ikke gøre det. Jeg holder min hånd flat nu. Ja? Ja. Og så skal du selv kigge op. Altså, jeg kan mærke, når jeg kommer helt tilbage. Ja, men... og du kan mærke, at det er svært at komme tilbage fra den position. Ja, nej? Jo. Okay, kom igen. Det er noget, der kan trænes. Er det ikke? Se. Jo. Når jeg støtter, det er lettere. Kom igen. Her. Ja. Der kan du komme hele vejen. Ja. Ingen problemer. Nej. Det, du har svært ved, som alle vil have svært ved, det er at komme fra den position. Så du er nødt til at gå sådan her. Ja. Nej? Jo. Men det der er svært, det er det stykke, ja, ikke? Det er løft her. Ja. Okay. Og det vil jeg hjælpe dig med lige med et par fingre. Kom. Sådan. Så gør vi det igen. Kom, bagud. Helt tilbage. Og løft her. Sådan. Det er noget, du kan lære meget hurtigt. Kom okay. Her. Igen. Det her, det kan du selv øve. Ja. Bøje bagud, der bør du kunne bøje bagud på en helt anden måde end før. Ja, det kan jeg også. Det er længe siden, du har kigget op så langt. Ja. Og hvis du bøjer ned, så er det også fint. Ja. Okay? Mm-hmm. Jeg kan mærke det en lille smule, når jeg tager helt tilbage. Ja, men... det betyder ikke noget i forhold til den start, du har. Nej. Tag et par fingre her på bagsiden af hovedet her, der hvor mine hænder var. Begge to. Ja. Hold kroppen lige her. Ja. Bøj bagud og støt dit hoved med de fingre. Når du kommer derover, så løfter du dit hoved en lille bitte, men du skal bruge nakkemusklerne til at komme tilbage. Okay. Gentag den her. Helt tilbage. Så hjælper du dit hoved en lille bitte. Sådan. Igen, det er din hjemmeøvelse. Vi skal nok tale om, hvor meget på den. Men lige til at starte med, at det er det, jeg gerne vil have dig til at gøre. Okay. Okay? Ja. Godt. Hvis du slipper, nu har jeg lavet den få gange nu, så bør det være lettere, hvis du kigger op her og tilbage. Det er det også. Ja, det er en helt anden bevægelse. Ja. Hvis du drejer hovedet til begge sider, bør det også være anderledes, end det du er vant til. Er det ikke lige så stift? Nej, jeg tænker. Nej, det gør slet ikke lige så ondt. Ja, og vi har ikke gjort noget ved drejningen. Det eneste, jeg har lavet om på, det er din måde. Det er, ja. Der er stadigvæk flere ting, vi skal arbejde med. Mm. Ikke? Med holdning, og vi skal have løsnet det øverste led i nakken op. Jeg mener om det, vi har lavet i siden, men simpelthen for at aktivere musklerne lidt mere herovre. Ikke? Jeg holder her. Dit job, det er at presse ned med albuerne og løfte brystkassen op den her vej. Okay. Og lade hovedet falde bagover. Okay. Jeg skruer det. Løft. Ja, det er den bevægelse. Okay? Ja. Nu løfter. Det er simpelthen for at gøre det lidt lettere for dig at bevæge nakken. Okay. Ja. Okay? Ja. Helt op. Igen. Igen. Helt op. Ja. Nu bruger du muskler, nu kommer du tilbage. Kan du læse min kæde her? Nå. No. Ja, kraftigt. Lige præcis. En gang. Igen. Er der noget, der generer det her? Nej. Nej. Det er synd. Prøv at dreje ud til lidt, så man fornemmer, hvordan det er. Det er synd. Det er også fint. Ja. Det er godt. Det er så dejligt. Langt siden jeg har været så glad. Jeg vil lige teste den test, vi har lavet til at starte med. Mm-hmm. Det øverste med at dreje hovedet, for at se, om det er tilstrækkeligt, det vi har lavet. Ja. Kom lidt tilbage her. Det er lettere at holde hovedet. Ja. Det har du sagt.
Bare slappe af. Lad os slappe af. Test dig lige, ligesom vi har testet før. Uh-huh. Du skal gøre noget. Kan du se, hvor meget du kan komme rundt nu? Uh-huh. En lille smule mod slutningen her. Ja. Men jeg kan presse dit hoved rundt uh-huh. meget let til begge sider. Og det er, hvad der er naturligt. Okay? Ej, hvor dejligt. Kom op. Det betyder hovedpine. Hej. Kan du vende farvel til? Det er helt dejligt. Det vil jeg mene. Og bevæg nakken, som du har lyst til. Det gør overhovedet ikke. Det er meget bedre. Ja. Det du hele tiden har gjort, da du kigger op af, mm-hmm. du har trukket hagen frem. Det stresser okay. nakken. Det vi har gjort, vi har bare lavet om på den måde, du gør mm-hmm. at du holder de her stille, og så kigger du op af sådan her. Okay? Jo. Det er den eneste forskel. Det er bare at lære nakken at bevæge sig lidt anderledes, selvfølgelig mm-hmm. med en lille skub. Mm-hmm. Ja. Men det er alt, hvad der er. Så din nakke og diskuspolaps historien og alt det der, det kan vi godt lægge til side. Okay? Ja. Det er ikke så vigtigt. Nej. Det spiller ikke så stor en rolle. Okay. Det fleste her er et eller andet. Mm. Men når din nakke bevæger sig så frit nu, ikke? Mm. og i alle retninger, det betyder, at den vil blive mindre genert til daglig, når du er i en position eller lignende. Det må vi sige. Yeah. Jeg kan roligt sige til dig, for nu kan du godt lægge det der smertestillende på siden. Det er øjeblikkeligt. Okay? Det er ja. Så der er ikke noget smertestillende for nu af. Nej, okay. Det gør jeg ikke. Godt. Det er jeg glad for.